velkommen til Godmorgen Danmark den her søndag den 11. oktober. Gertrud, der er jo blevet råbt, ulven kommer i bogstavelig forstand rigtig mange gange i de danske skove de seneste par år her. Ja, og så har vi haft billeder af dem, men hvor de var sådan, det var billeder taget i mørke og regnvejr, og det kunne lige så godt bare være en stor sten på en eller anden måde. En stor sten, en stor hund eller en... Nogle chefer. Kæmpe ræv eller noget lige præcis. Men nu er der altså kommet et rigtigt billede af ulven fanget på kamera og shit. Det er altså første gang, man har så klart et billede fanget på dansk territorium af en ulv. Og nu er den altså så endelig tilbage i dansk territorium, den her ulv. Og nu skal vi jo så tale om, hvad det så kommer til at betyde for naturen, når vi har en ulv. Og det skal vi gøre herovre sammen med Rasmus Greg Havmøller, som er fra Statens Naturhistoriske Museum, hvor du er forsker. Godmorgen og velkommen, Rasmus. Rasmus, det er som sagt første gang, at vi ligesom har så klart, men altså, det er det første fulde, kan man sige. Vi er ikke helt sikre på, om det er det helt første officielle billede, Naturstyrelsen har udgivet, men det er i hvert fald det første sådan fulde billede. Før har vi set lidt af den, eller lidt fra siden, eller noget af bagdelen, eller et eller andet. Men det her, det er det første rigtige billede. Ja, der er vist ingen tvivl. Nej, der er ingen tvivl her. Altså, det er simpelthen nu, det er vi nødt til at sige. Det er et godt billede, selvom det også er taget lidt bagfra her. Hvorfor har vi ikke set nogle bedre billeder før nu? Jamen, de er jo, altså, som alle de store, skulle jeg sige, rovdyr, som vi har, er de faktisk rigtig svære at finde, og rigtig svære at få kamerabilledet af. Man kan se, at det foto, som Naturstyrelsen her, de har udgivet, det viser jo også, at der nok er ved at være knækket en kode i forhold til det. Så de store rovdyr, de har det med at være dovne, det er forkert at sige, men når de bevæger sig fra A til B, så tager de den letteste vej. Og den letteste vej, det er oftest de her store åbne stier, i stedet for at skulle rende kryds og tværs ind igennem en skov, simpelthen for at spare så meget energi. Ja, for det snakker vi nemlig om her til morgen, da vi åbnede programmet, det her med, at Gertrud undrede sig lidt over, at den ligesom var blevet fanget ude midt ude på en sti, hvor man så nogen bare tænkte, at den går nok og gemmer sig lidt inde i skoven og kryber om bag træerne. Men det er simpelthen netop, som du siger, fordi den faktisk er energieffektiv, og på den måde er der ikke nogen grund til at lave parkour hele vejen gennem... Nej, ikke når der er lettere løsninger. Det må vi sige, det har vi jo så klaret for dem ved at rydde skovveje på den måde. Ja. Hvad er det for en ulv? Kan du sige noget om det? Hvad er det for en ulv, vi ser på billedet? Det er rigtig svært at sige ud fra billedet, i og med det er taget sådan skråt bagfra, så halen dækker over den del, der vil fortælle noget om kønnet, om det er en han eller en hund. Men det vi kan sige, det er i hvert fald, det er en ulv, og den er i sommerpels, i modsætning til den, som vi har stående hernede foran, som er i vinterpels. Ikke? Og det er en af de ting, som er helt sikker, ikke? At man kan se, at det er en ulv i sommerpels. Et eller andet sted i en midtjysk skov. Ja, og den er blevet fanget i en fotofælde i stil med den, du har med her. Ja. En lille smart boks. Og du har selv stor erfaring med de her kameraer, fordi du skriver Ph.D.-afhandling om rovdyr og bruger dem til at tage billeder med. I den forbindelse, der har du også haft held til at tage nogle billeder af ulve i Mongoliet. Ja, dem har vi også nogle billeder af her. Ja. Hvordan bliver sådan en ulv egentlig fanget på sådan et kamera, Rasmus? Jamen det handler jo først og fremmest om, at du er ude, og du er nødt til at sondere terrænet, og simpelthen prøve at sætte dig ind i ulven, og hvordan den bevæger sig i landskabet, eller de store rovdyr. Ikke? Og det gør de jo typisk, som sagt før, ikke? På de her store åbne stier, hvor det er let at bevæge sig igennem. Og så det næste skridt, det er jo, at du skal placere din kamerafælde, ikke? Så du får, skulle jeg til at sige, det gode billede. Og det handler i meget høj grad om, at du får placeret det fuldstændig rigtigt i forhold til, hvor du er. Og det vil typisk være ret langt nede. Ja. Fordi, nu ser ulven her, den er altså ikke større end det her, så det er ikke vanvittigt effektivt at sætte den højt oppe, fordi så får du fuld billeder af mennesker. Den skal være lidt nede i... Det skal være temmelig langt nede faktisk i forhold til. Og så handler det om at få testet den rigtig godt og grundigt, sådan, så du er sikker på, at du får det rigtige billede på det rigtige tidspunkt. Og det er jo også noget af det, der har gjort, ligesom at det har været svært at få et godt billede, det her med, at den jo ikke lige stiller op til fotografering på den måde. Nej, det gør de ikke. Nej, det er meget tidskrævende at sætte kamerafælderne op, og sørge for, at de står fuldstændig rigtigt. Og man sige, den måde, jeg gør det på, det er altid med at prøve at få dem vinkelret på den sti, jeg håber på, de færdes på, så du er sikker på at få et billede fra siden af dem. Og det gør jeg, fordi mit studie, det handler om at genkende individer, og kunne bestemme individer, og hvor de så er på forskellige tidspunkter, og ud fra det begynde at beregne tæthederne af dem. Og der er ulven en ret stor udfordring, fordi de ligner meget hinanden. Ja, modsat for eksempel, du har også taget billeder af sneleoparder og sådan noget, og det er jo meget nemmere at genkende sådan en fyr. Ja, eller leoparder for den sags skyld i Tanzania, de er jo meget mere, skulle jeg sige, individuelle, med at de har pletterne på siden, og det er meget nemmere at lave et indeks, eller sådan en kartotek af dem, og så sige, om den var her, den var her, den var her. Det er et problem med ulvene, fordi de relativt ligner meget hinanden og skifter imellem den her sommer-vinterpels. Men så teknologien her, den er blevet bedre, og du kan begynde at få kameraer i meget, meget høj opløsning. Det er den samme sensor, der sidder i spejlreflekskamera. Så er det, at vi måske kan begynde at fortælle noget mere om individet, når du får så høje opløsningsbilleder, som de her, de tager. Det bliver spændende, hvis vi kan blive lidt klogere på det. Skov- og Naturstyrelsen har jo sagt, at det er et billede, der er taget i en midtjysk skov.
Men de er ikke gået ud og sagt, ligesom, hvor det er henne og sådan noget. Hvorfor har de gjort det, tror du? Er det fordi, de er bange for, at nogen bliver bange, eller? Ja, det kan være både det, som du siger, at det er fordi, de frygter, at den lokale befolkning i det område der skal være bange for, at nu der er en ulv i min baghave. Men omvendt også, fordi der er mange, især jæger, men også lokalpolitikere, som der har ytret, at ulven ikke bør være i Danmark, så det er måske også for ulvens beskyttelse i virkeligheden, at de ikke har sagt det. Så det er lidt det dobbelt, kan man sige. Er der noget at være bange for, Rasmus? Du ved, du forsker i det her. Er der noget at være bange for i forhold til ulven, at den er kommet tilbage? Nej, det er der ikke. Altså, vi vil sige, nu har jeg arbejdet meget til Snia med leoparderne og med sneleoparderne, mongoliet og ulvene også deroppe. Og altså, jeg har ikke set skyggen af dem. Jeg har masser af dem i mine kamerafælder. Men de er sky dyr, store rovdyr, de er sky. Fordi når de hører dig og hører du nærmere... Hvad når så kommer løbende ud i skoven, og den så også ligesom kommer løbende, som vi ser på billederne der? Er der så ikke risiko for, at den lige... Så tror jeg, den løber den anden retning, for at være helt ærlig. Den har ikke nogen interesse i mennesker overhovedet. Den anser os ikke som værende mad. Så på den måde, så tror jeg, det er under nogle meget, meget ekstreme omstændigheder, hvis der nogensinde skulle blive problemer med ulven i Danmark for mennesker. Ja. Og vi har heller ikke, som du siger, hørt om det i andre europæiske lande, hvor de har haft den i mange år. Der er ikke ligesom, det er ikke sådan, man hører om ulve overfald. Nej, fordi det er noget, der sker relativt sjældent. Det er ikke, at det sker, fordi det hænder der, specielt i Indien er et af de steder, hvor der er rigtig mange ulve og rigtig mange mennesker. Men det er altså stadig en sjælden begivenhed. Hvordan er ulven kommet hertil, Rasmus? Jamen, der er sket det, at de er vokset stærkt i deres antal i Østeuropa, og så er de simpelthen bevæget sig fra Polen og op igennem Tyskland og videre op til Danmark. Og det samme er så også sket, hvor de kommer ind fra øst og ind i Italien over Alperne. Ikke? Så det er simpelthen fordi, at bestanden er vokset i Østeuropa, at de nu er begyndt at komme hele vejen til Danmark. Hvad kommer det til at betyde for den danske natur, at ulven efter 200 år nu er tilbage? Jamen, det kan jo betyde det for det første, at vi er blevet en art rigere, hvilket jo altid er dejligt, at vores biodiversitet den stiger. Men hvis vi skal være, altså i det helt fantastiske scenarie, så vil der jo måske ske sådan noget, som vi ser i Yellowstone, hvor at genkomsten af ulven betød, at hele miljøet det forandrede sig, fordi at det var enormt overgræsset og overspist af alle hjortene, der var derovre. Så de tog deres andel af bestanden af hjortene, og det betød, at der var plads til andre dyr og andre planter. Og man kan sige, at i Danmark, der vil ulvene jo så primært leve af rådyr og kronvildt, og de vil altid gå efter de svageste, og jægerne de går efter de stærkeste og de største og de flotte, så der er ikke engang, fordi der er et overlap der. Hvad med fåreavlerne og sådan noget? Skal de ikke være nervøse, fordi sådan nogle får, der står derinde helt stille, de er der til at komme til? Ja, det er det, og der har der også været nogle tilfælde af det, men der er jo kompensationsskemaer, og der er mulighed for at sætte hegn op, og derudover så er det jo så ikke ulvene, der har taget fårene hver gang. Det er jo en af de ting, vi skal huske. Der er jo nogle tilfælde her på det seneste også, hvor det faktisk har vist sig at være hunde, der har angrebet får. Så du er en stor fortaler for ulven, kan jeg mærke, Rasmus. Den er lidt et misforstået dyr, eller hvordan? Den er ekstremt misforstået. Ikke? Altså, det er jo fascinerende, at et rovdyr, altså et stort rovdyr kan finde på at genindvandre selv. Det må man tage hatten af for, at de kan finde ud af. Derudover er de beskyttet også af EU-lovgivningen, så der skal være plads til den, hvis vi skal se det rent på papiret. Sådan. Men jo, det er da fantastisk. På at overveje en naturoplevelse vil være at kunne gå ud i en dansk skov om natten og høre ulvehyl. Det vil være fantastisk. Det er jo det, hvor nogen måske bliver lidt bange, når de hører det, men det er altså ikke nogen grund til. Tror du, den er kommet fra at blive? Det håber jeg da. Altså, så frem til, at de får lov til at etablere sig. Og så ser det ud som om, at de er kommet for at blive. Det bliver spændende at følge. Tusind tak, fordi du kom og gjorde os meget klogere på ulven her, og gjorde os lidt mere trygge ved at løbe ture ude i de midtjyske skove. Tak skal du have.